Hello. I'm so glad to see you here. Welcome to your Great Reset. Udstillingen består af en række forskellige medier. Man kommer ind i det her store rum, som sådan er sådan tilegnet dyrkelsen af det her, den her ene avatar fra skulpturen her, den, nemlig den øverste avatar, som er The Goddess of Oxytocin. Og når man så kommer længere op i bygningen, så bliver man introduceret mere for den her kamp og det her forhold mellem de to drivkræfter. Jeg ved selv, hvordan man kan vende noget, som er frygt, til kærlighedshormonet oxytocin, for jeg gjorde det selv. Jeg var virkelig bange, da jeg var gravid med mit andet barn, fordi mit første barn kom ud på sådan en frygtelig måde i sådan en meget hospitaliseret fødsel med mange mennesker og mange instrumenter involveret. Så endte jeg med at føde det her andet barn i sådan en kærlighedshus hjemme i min egen seng. Og har derfor ligesom lavet det her kæmpestore escape room, så man ligesom kan komme ind og blive sådan oversvømmet af den her kærlighedskult. Det har jeg sådan hele tiden vidst, at den her kirke også kunne, fordi man sådan har bare sådan en følelse af at komme ind i sådan et tidløst rum, når man går ind i en kirke. Og den autoritet og sådan respekt, der bare sådan sidder i væggene i det her rum, var bare helt perfekt for mig at lave sådan en sådan kultfølelse i. You are here to tap into the global brain. Processen med at skabe de her malerier har været en slags meditativ proces, fordi jeg har kunnet zoome meget ind på, hvad jeg selv havde brug for den dag, hvor jeg stod foran atelieret og skulle vælge et nyt sæt pigmenter. Det har været sådan nærmest en dagbogsbillede af, hvad jeg havde brug for henover de måneder, jeg malede det maleri, og henover de uger, hvor det blev færdigt, så kom der nogle flere lag på af nogle andre farver. I Indien har man i det almindelige sådan, sundhedssystem dåelse af, at farverne har vibrationer, og at det er forskelligt, hvordan vi tiltrækkes af farver, bruger farver og kan heles af farver. Så jeg håber lidt, at min udstilling kan åbne op for at ture og konsumere flere farver, og at man kan sådan opleve, hvordan man kan være tiltrukket af forskellige farver. When you exit, you are allowed to pick up a certificate card. Not before, after. Historisk set, der hang religion, kunst og videnskab sammen. Det var som, næsten som om det var ét felt. I dag er det meget adskilt. Men den her udstilling har jeg egentlig forsøgt at føre dem sammen. Altså at sagn og myter, rigtig videnskab, placebo, alle de her ting kan sådan sammenføres til én krop på en eller anden måde, og netop være en kult, fordi man påstår, at alt det her hænger sammen, og at der er en logik, hvor ting fra helt forskellige felter bliver sådan presset sammen til en lille klump, som er The Cult of Oxytocin. See you soon.